FO har nøje udvalgte mærkevarer på hylderne, fordi vi ved, at godt kram betaler sig på sigt. Vi ved, at alt det, der måske ikke kan betale sig på den korte bane, kan på den lange. FO holder i længden. For eksempel har vi lige nu udsalg på topkvalitet. Få Danmarks billigste Weber Spirit 2 gasgrill til kun 2.995. 2,5 liter flise- og betonimprænering fra Stone Treatment, 339. Væg slangeboks fra Gardena med 30 meter slange, 799. FO holder i længden.